Du mener altså simpelthen, at vi skal lave noget for dit gamle repertoire? Og gammel? Jeg har da ikke noget gammel repertoire. Det eneste, der er gammelt her, det er pianisten og så din mor. Nå. Jeg har masser af nyheder, for jeg er nemlig har du det? Stiften i dag. Ja, og der er jo masser af nyheder. Prøv at se. Der er masser af nyheder. Skal vi se, hvad der er af nyheder, Stiften? Ja. Hvad må der stå i avisen? Nu skal man høre, hvad der står i avisen. Det nye supersygehus ventes færdig klokken 4:15, ja altså om 25 år, ifølge de seneste skøn til entreprisen. Det er, hvad der står i avisen. Hvad står der ellers i avisen? Nu skal du høre, hvad der står i avisen. En kvinde søger sig en ven med smag. Så må det være mig, for jeg passer godt min mag. Det er, hvad der står i avisen. Hvad sker der ellers andre steder? Nu skal du høre, hvad der sker andre steder. Nyborg Slot får sin renaissance. Så får Isgård Slot for alvor konkurrence. Det er, der sker alle steder. Her er vi samle gode venner. På centralen med chokolade lunde minder. Det er sommertid, og revyerne bid skyder op. Her og der rundt omkring. Vi har slet ingen tænder, men til gengæld er vi venner med den gode, den gamle notebog. Vores humør er højt, det gør ikke en nøjt, hvis du glemmer alverdens rylleri. Vi vil jo bare synge og få gården til at gynge i en time, halvandet.